Jamen, jeg er faktisk rigtig glad for det. Der er mange udfordringer, og det sker faktisk noget nyt hver dag. Og beboerne er flinke, og det er gode medarbejdere. Nå, og så cykler jeg videre derfra, eller hvad? Hvis jeg må vende ryggen til dig, så vil jeg fortælle, at jeg er turistservicemedarbejder. Og så er jeg simpelthen med til at servicere vores turister, der kommer herop. Og vi hører til her i Gråsten i Sønderborg. Igennem dag-til-dag jobbet har jeg så haft muligheden for at komme ud i det her sommerjob. Og det synes jeg, det giver mig rigtig meget i overskud. Fordi man kommer ud. Ja, har du fundet stedet? Nej, det har dag-til-dag job. De spurgte, om jeg havde lyst til at prøve at gå ud og kigge på det. Og hvis det var, så kunne jeg jo sige ja. Jeg har nok mindst 4.000 med udbetalt i måneden. I hvert fald. Og det er fordi, at... Det er fordi, at jeg er med til det her småjob. Og det hjælper jo også til, at jeg kan spare nogle timer op. Om sådan et eller andet loft, jeg tror, der er noget med 225 timer. Det kan jeg så komme op ved hjælp af det her. Det er i hvert fald sådan, jeg føler det, at jeg får lov til at komme i gang igen. Og jeg synes, altså, jeg har godt kunne mærke på min krop, at jeg skulle i gang igen. Men det gør den også godt. Altså, det kan godt være, det går ondt, når jeg kommer hjem, men du skal afsted dagen efter igen. Og det, der går ondt, jamen det kan man altså, det kan man godt få trænet lidt, hvis man kan sige det på den måde. Så det her, det er egentlig både et godt job, og så samtidig, så kan man også være lidt med på, at du træner dig selv til at komme i gang igen. Kunne du godt tænke dig det her som ligesom fast arbejde? Ja, det kunne jeg godt gerne. Men sådan set næsten alt arbejde, bare ikke få et fast arbejde. Og det hjælper mig ligesom med at holde mig i gang, ikke? Altså, jeg har min knær, som gør ondt, og så har jeg min ryg. Så alt det her gående arbejde, det er egentlig godt, selvom det går ondt. Ja. Så du går der til et nyt arbejde? Jeg går mig til et nyt arbejde, ja. Det gør jeg.